del af slåskampens kultivering er dens ritualisering. Ritualer er integreret i børns udvikling, leg og hverdag. Ritualer er med til at give kampene en klar struktur, og ritualer bidrager meget til kampens atmosfære og den stemning, som modstanderne de møder hinanden med. Samt er ritualer en måde at møde sin modstander med en respekt på. Det her det kan fx gøres ved, at man siger tak for kampen, og det kan hjælpe den tabende part med at takle et nederlag på en bedre måde. Den vindende part viser også taberne, at det ikke er et dårligt menneske, fordi det har tabt den her kamp. I en nederlagssituation gør ritualer det nemmere at udholde stærke følelser, f.eks. vrede og skuffelse. Ritualer har således en aggressionshæmmende virkning og et vigtigt element i slåskampens iscenesættelse. Mange usikre og generede børn oplever slåskampe som en truende og angstfremkaldende situation. Ritualer hjælper så dermed med at skabe en tryg stemning, så det er nemmere for de her børn at komme ind og være en del af den her kampleg.